Tildeling af foder. Klik på F5 for hesteoversigt. Vælg nu den ønskede hest, som foder ønskes tildelt hos, og F5 i menubjælken for neden for flere hestedetaljer. Klik nu på fanebladet fodertype og vælg plus eller F4 for at tilføje en ny linje. Vælg det ønskede fodertype og klik godkend. Fodertypen er nu tilføjet på denne hest. I dagsmængden indtastes den totale dagsmængde, f.eks. 2,5 kg, i gram 2.500. Aktuel time er den fodermængde hesten får per time. Denne udregnes automatisk af systemet i forhold til hvor længe kraftfoderstationen står åben. I dag er den mængde foder hesten stadig har til rådighed. For at få hesten til at gå igennem og blive fodret nu, indtast også her det samme som i dagsmængde. 2500. Sådan. Denne værdi falder i takt med at et stiger. På den måde kan man altid se, hvor meget hesten stadig har til rådighed i dag. For at godkende og forlade menuen, klik F12. Og mængden er nu tilføjet under kraftfoder i denne kolonne. Forlad hesteoversigten ved klik på F12. Og hesten kan nu fodres.